igen. Klokken er 10:08, vi er vej ned for at få noget morgenmad. Vi kan gå og bruge her klokken 8:30. Og så ligger vi siden et andet krydstogtskib. Jeg har aldrig hørt om det firma før, men så går vi op og spise, og jeg tror bare, vi skal ud. Og vi har ikke sådan, man kan sådan booke sådan, hvad hedder det, ture på hver ø, men det har vi ikke gjort på den her ø. Min far snakker om, at han gerne vil have sådan en bus, hvor den kører rundt på øen, og man sådan får lov til at se øen. Jeg tror måske, det er det, vi kommer til at gøre. Det her skulle være den gode side, altså så god synes jeg altså heller ikke. Udsigt til den lille ø, der har jeg fået morgenmad. Vi mixer sådan noget klassisk mad. No? Look at all those people. Små myre mennesker. Og så er de bare her meget musik på det der. Lige nu er vi i det, der hedder Phillipsburg, som er hovedstaden i Samarten. Og Samarten består af to sådan sider. Den hollandske og den franske. Og vi er på den hollandske lige nu. Øen er ikke så stor, så det er, man kan se begge sider. Det er noget med, den er mindre end Bornholm med et eller andet. Så hvis vi kommer på den der bus der, så kommer vi til at se på begge sider af, af Samarten. Vi er med skibet. Det er lige bag mig. Kæmpe stort. Vi har vores venteskib derhen. Og alle de her mennesker, der kører, de skal på de der ture, som vi skal på. Så vi kan gå direkte afsted. Altså, de super, der burde fandme være, at vi har mine øjne. Åh, den ligner en idiot, gør ikke det? Nu skal vi se, hvad der kommer til at ske. Så alle på båden, de har taget taxa ind til byen hernede. Så er nærmest de eneste mennesker, der faktisk har valgt at gå. Eller, jeg har ikke valgt det. Far har valgt at gå. Så det er jo fedt. Motion, ikke? Og godt vejr og søde som grin på den del af det hele. Vi skal på det, vi kalder Main Street, tror jeg. Se lokal mad, det ser hyggeligt ud. Vi har fundet den her bus der, den kører faktisk fra vores skibsterminal. Så vi har gået 10 minutter ind til byen, hvor bussen ikke er. Men nu tror jeg, vi tager en taxa i stedet og kører rundt. Så nu er vi i den her taxatur. Det tager 3 timer at komme rundt på hele øen, både til den franske og den franske del. Det eneste, der gør mig lidt usikker, er, at vi kan nogen sikkerhedsel. Overhovedet. Den eneste, han sikkerhedsel, det er chaufføren, så det er fedt. Man kan virkelig godt se, at mange hus er medtaget efter den orkan, der var for et år siden. Velkommen til den franske side. Fedt. Ja, det er. Vi har jo stået virkelig påvirket af den der orkan, der var. Der er sådan en båd, der vidt lige ligger ud med det hele. Kan man se båd? Nej, det var en bil. Okay. Der var sådan en kæmpe ting, der bare er blevet taget med med den orkan, der det var vildt. Sådan en nærmest en losseplads. Vi er på en strand. Det hedder Bikini Beach. Jeg har ikke nogen bikini med, så det er jo super. Se dem. Ej. Og med at vi kørte ned ham den eneste taxichauffør og satte os af ved et mall. Ikke fordi jeg også har lyst. Og nu skal vi hen og kigge noget tøj til min far, fordi vi andre... Han mangler en t-shirt, tror jeg. Den er lidt der. Der står en masse mennesker nede i stranden. Jeg ved ikke, om en har set de der videoer på YouTube, hvor, eller på Facebook, hvor at sådan flyene lander lige over folks hoveder, hvor folk står på stranden, så lander lige over dem. Det er sådan, det der. Vi har nu været på vores 3 timers tur. Vi har en vandflaske under ham, der skider godt der. Og vi kan se helt meget, men det er helt vildt, hvor meget sådan af det her, den her ø, der er blevet ødelagt til en orkan. Vi er tilbage til båden. Vores er ikke den der, men den der til højre, som man lige kan spotte over. Du kan bare stille op på den sådan der kurve der. Nej, jeg må også skal jeg trykke på noget? Skal jeg trykke på noget? Nej, skal trykke på noget. Er du klar? Ja. Jeg trykker jo ikke på noget, så jeg er jo hele tiden klar jo. Jeg må ikke trykke på noget. Jeg trykker ikke på noget. Trykker ikke på noget. Hvad laver du? Kom så, kig så her i din lille møgdyr. Jeg er jo færdig, far. Nej, du er ikke. Jo, jeg er. Vi er på vej tilbage til skibet og skal op og have noget frokost. Og jeg tror, jeg har sådan noget 32. Ej, det passer ikke. 35 grader. Isvær. Hvis du skal spise det, så er det party hold. Sig de farvel til os, eller? Men det var de vinger fandme, de der små venner. Ja, farvel, ikke? De skulle have sejlet før også, men de kunne ikke få noget at komme til tiden. Og så i morgen, der er det Puerto Rico, ikke? Puerto Rico. Costa Rica. Nej. Det er Puerto Rico. Costa Rica. Min familie er gået ned i casinoet, men sådan i går vandt jeg ikke en skid, og sådan de andre dage, jeg, det går aldrig særlig godt for mig og de der maskiner. Så jeg var sådan, jeg gider ikke derned, fordi jeg kan ikke lide at bruge penge, eller sådan, kan ikke lide det der med, at man bare mister ens penge. Og det er næsten værre, for det er ikke engang min penge, min fars penge, fordi han synes, det griner, og så har han ikke noget imod, vi spiller, men det kan ikke lide at spille for hans penge mere, fordi jeg føler bare, at jeg mister dem. Wow, lortelys. Vi har lige fået aftensmad, og nu har vi sat os op på det dæk. De der 16 plus, de der voksendæk, for der er ikke nogen mennesker, der bliver rart. Og nu sidder vi til at spille Smask, som er et mega griner spil. Og så bare en lille lille kate på. Bare lige der. Så skal vi have nogen. Så der skal vi få en. Vi har lige været op og få en tequila sunrise. Og det var rigtig stærkt. Altså lidt for stærkt, men er lidt bedre, når det sådan ikke smager så meget tequila. Men okay. Men nu går de andre ned for at spille på casino igen. Ej, vi får en kanin. Se. Men de andre, de går ned og spiller casino nu, og jeg bliver her, fordi jeg kan sove, tror jeg. Godmorgen fra Puerto Rico. Vi har lagt til kaj i et par timer nu, og min mor og bror, de er taget på den der vandretur, og mig og min far, vi går ind nu, for vi har sådan 3 timer her, før vi faktisk har levet. Vi har levet virkelig, virkelig, virkelig tidligt, og jeg har søgt ved at få en babel under min fod allerede.
i de her sko. Lad mig sige til min far, fordi han er allerede sur over, at jeg ikke gider at skifte. Men det er fordi, det er sådan, sneakers er fucking varmt. Det gider jeg ikke på. Men vi skulle ikke varme. Vi skal ikke ud og vandre. Men han var til noget, en festning, hvor at de her mennesker i San Juan plejede at beskytte sig mod piraterne. Et eller andet den stil. Så vi skal vist ud og gå noget. Men nu må vi se. Han kan godt rigtig godt lide at gå. Det kan jeg bare ikke. Så det er en god kombi. Men det skal nok gå. Vi har fundet vores venneski fra i går. Hvad? Jeg snakker til kamera, sgu da. Ej, han er virkelig cute. Og nogle søde farver. Pænere end Sam Martin. Hvor de automat giver, fordi held og lykke med at finde kongensfolk på bakken. Kæft så stejt. Han synes bare, vi lige går op af. Jesus. Nu er vi nået til den fest, min far snakkede om. Og sgu en hurtig tur. Ja, vi må gå hele vejen ned for at komme hele vejen op igen. Så nu er vi nået til det, der hedder San Juan National Historic Site. Den med skorsten, ikke? To skorsten. To skorsten, det er vores. Nu er vi ved den her fest, ikke? Og bagefter skal vi ned i butikker, for min far skal have nogle t-shirts, så jeg er igen personlig shopper. Vi er lige gået rundt i Puerto Ricas gader. Hedder det det? Puerto Rico? Ja, lige gået rundt. Sorry, vi er lige gået rundt i San Juan's gader, kommer altid lære at sige det. Jeg har købt en lille smule, bare jeg har købt to ting i, som jeg helt spikker, fordi jeg var minutter. Det er virkelig, virkelig varmt, og vi har været imod sted hen. Vi har købt cigarer. Min far har skulle tage nogle med hjem til min onkel. Så nu tror jeg, vi går tilbage mod båden. Klokken den er lidt over 11-12. 12, tror jeg. Det er faktisk virkelig dejligt, og virkelig, virkelig, virkelig. Wow, pretty lady! Okay, jeg smadrede lidt med far. Jeg smadrede virkelig med. Wow. Nå, der var skib. Så er vi bare tilbage til skibet. Når vi skal helt derned for at komme ind. Åh, oh, pis. Så er der mulige små seje gadeboder med ægte tasker, eller... Skal du have noget at spise, når du kommer op? Okay. Okay, så båden har fyret op på en eller anden remix af Avicii. Fedt, ikke? Vi sejler om halvanden time, og de andre de sejler først om... Og det er en... 3,5 time. Yes, jeg har lige siddet og snakket med John lidt, og min forældre er lige gået ned til, hvad hedder det, poolen, og jeg er sådan noget joint nu. Og jeg tror, vi burde lægge fra sådan lige om lidt-agtigt, fordi klokken er 2. Man skulle være tilbage klokken 1.30, klar at tage en halv time efter. Vi har pakket alt op, så folk kan ikke komme med mere. Nu skal jeg have badetøj på, og så hoppe vandet. Det kan godt være, at vi har været på vandet i en del dage efterhånden, men der er bare stadig noget helt specielt i den her udsigt. Så det var mega ramt, og pisse til det kunne jeg godt gøre noget mere i det her. Og selvom go-boards er hyggelige, så er 6,5 timer bare ikke nok til at give det ind i håret. Ej, det kunne være dejligt. Det kunne jeg savne det her. Du ser, det er cupcake-natten. Biggie er nær overhovedet. Ja. Bare lige casually går jeg lige på mine 4 cupcakes gennem skibet. Fordi vil du, hvis man kan indtage på sit eget værelse, så gør man det. Du kan ikke give mig skyld for det lort. Du siger, at det er ulykkedyr. Nej, det er ikke sådan. Okay, det siger jeg selv. Måske har min lykke vendt sig alligevel. Bam. Hvorfor skal du stå derfra? Nu er du helt med shot. Så er der morgenmad. Til os. Man kan ikke være sundt hele tiden, hva'? I dag skal vi på kanotur. Eller kajaktur hedder det. Og jeg er lidt bange. Jeg har taget badetøj på indenunder. Det er altså ikke mig, der savler på mig selv. Jeg kommer til at tage på mig selv. Anyways, vi skal på kajaktur. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke svare, men jeg glæder mig. Jeg er lidt bange. Og jeg har allerede forberedt et svar, hvis I spørger, om vi skal komme i vandet. Så svaret tak, men nej tak. Alt for mange gange har jeg oplevet, at små brandmænd synes, det er fucking grineren at angribe mig. Det er ikke bare én brandmand, det skal tit være familierne, der udser mig som offer. Så. Jeg hopper ikke i noget vand. Så nu må vi se. Nu har jeg fået morgenmad, så nu er jeg jo sådan set fuldstændig oplagt. Se. We're here. Breakfast with a view. Vi har taget det klamme, vi kunne finde. Der er så nudler, jeg har taget... Ja, det ved sgu snart, ikke? Så har vi... Hej, T. Jeg kan ikke have kamera med ude på vandet, fordi så drukner jeg. Så jeg kommer til at prøve at tage på telefonen og se, hvor meget jeg kan få med. Men det bliver nok lidt svært, fordi jeg har nok rimelig travlt med at prøve at overleve på det vand der. Der var det vildt lige bare et stykke strand, og det var sådan det, der var her. Det var efter den ligesom orkan og tsunami, der var her. Så er det båden, vi er gået hele vejen rundt. Jeg er så rigtig optimistisk menneske. Ej, det skal nok blive godt, bare roligt. Ja, det er fint, det skal nok blive godt, altså prøv her. Det er smukt, og det er pænt, og det er flot, ikke? Vi kommer tilbage fra vores kajaktur, og det var hårdt. Og min arm har det rigtig hårdt lige nu. Og nu er vi gået ned til stranden, fordi det er fucking hårdt. Jeg er sweaty og som en lille grisebasse. Ugh. Det er det, det er
altså har måske 32 grader, så min udvendt er, at vi kommer til at holde her 5 minutter, før jeg dør. Så det er super, så er det sådan en zipline, for at meget nice. Så vi her på Hilton spiser man baby, pork, ribs og burgers. Det er skræmt af, at vi finder hjemme, hvordan på sovevejen fucking igen, bare som ben. Nu har vi spist frokost, nu går vi tilbage mod skibet. Det er virkelig, virkelig varmt, og mine shorts er helt våde, så det er jo fedt, ikke? Så folk skulle tilbage på skibet her om kvarter. Jeg ved ikke, om I kan se noget, men der går sindssygt mange mennesker. Der er sådan tre diskotek, man kan stå sådan tæren i. Sådan her, og bare på den her balkon-ting. Så det sker ret tit for mig, og så nede på stranden kommer jeg til at smadre min tog ind. Så nu lidt følelsesløs om, at jeg brækker min tog. Så det er super. Jeg synes, jeg har brækket den en gang før den samme tog. Så han er hævet i forhold til hans bror, så det er jo lidt sjovt for mig. Han overlever nok, ikke? Altså. Jeg tror, vi sejler her klokken 6, så det er 45 minutter. Vi er ude og kajakke. Vi kajakkede sådan derhen fra hele vejen. Derhen. Og det er det der, det er det, han kalder Coco Beach, som er sådan, det, altså det er sådan, der står der beskidt, der står Labadie. Det hele hedder Labadie, men sådan, hvis du er sådan rigtig herfra, så det her Coco Beach. Og herhen, det der hedder Labadie, som er der, hvor folkene bor. Og det, det ser sådan helt vildt autentisk ud. Det ligner søs kulisser. Og det her, det er en af de rige dele. Og sådan noget ser ret fattigt ud, men sådan, i forhold til andre steder i Haiti, så er det faktisk ret rigt. Det der, lige der, det er den eneste bygning i Labadie, som har aircondition. Og det er rimelig vildt at tænke på, fordi jeg har sådan, har 30 grader lige nu, og han var bare sådan, amen. For ham, det var ikke sådan, han havde ikke varmt, han havde bare sådan behageligt. Og vi andre, vi er seriøst sweet. De er gået fra at være 70 mennesker, tror jeg, til 6.000 i den landsby derhen. Og det er på grund af skibet her. Det er sådan, altså, se ved den her strand, det er Royal Caribbean, der ejer den. De har bare skabt helt mange arbejdspladser, som gør sådan, han ser sådan en i hver husstand hen i den der landsby. I hvert fald en derfra, der arbejder for Royal Caribbean. Har vi forladt Haiti? Så, nu sætter vi kursen på. Få et lort af vejret. Det her, det var sidste stop. Så i morgen, der har vi en dag, hvor vi cruiser. Så i år morgen, der klokken 7 morgen, der er vi i Fort Lauderdale igen. Så vi går altså aftensmad på skibet. Vi skal ned til det der voksne sted, fordi der er noget godt sted at spise og bare. Så er det hovedret til mig. Måske lidt for meget mad, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg er klar til, at de andre får lagt. Der er lidt mere mad end min mad. Se, vi får et nyt håndklæde dyr. Vi er lige kommet tilbage fra aftensmad, og de andre er gået ned på. Kan I gætte det? Kan jeg sige noget igen? Jeg forstår godt, det er rigtig hyggeligt, og jeg kan også se sådan hyggen i det, og det griner, når man vinder, og det er sådan sjovt, men jeg tror bare, jeg har fået nok casino, og vi vandt noget i går. Jeg tror, vi, hvis man trækker det fra, vi brugte dernede, så tror jeg, vi vandt omkring 1000 kroner i går. That's nice. Og så er jeg sådan, cash it out, og så skrider vi ikke. Hvor alle andre er sådan, nej, jeg spiller videre. Måske er det fordi, jeg kan lide at tabe, I don't know. Men i hvert fald, så bliver jeg heroppe. Nu tror jeg, jeg vil slappe lidt af. Simpelthen det, man gør på en ferie, men du ved. Slap af i min ting. Oh shit, is he dying? Du må se det her. It's a frog. Look at that. Fucking impressive! Ej, det er måske lidt højt. Nu vil mig og min fucked up lille tog gå i seng. 5:30 om morgenen. Og vi er tilbage i Fort Lauderdale. Godmorgen fra Fort Lauderdale. I går der cruise vi bare, der har jeg ikke filmet mere. Jeg filmer i dag bare lige den sidste dag. Det lader mig sygt meget, fordi jeg er i gang med at læse ting af på båden. Fordi vi er fra Lauderdale. Vi er ved havnen. Og klokken er lidt over 6. Vi tjekker ud her om kvarters tid. Og så er vi nogle af de første, der går bruger, fordi min far, han er totalt stressmenneske, som stresser over alt. Vi skal have en bil, og han er sådan, prøv her, der er 6.000 mennesker på båd. Folk skal altså hen til vores selskab og have en fucking bil. Så vi skal hen og have en bil, og så skal vi køre cirka 4 timer til Orlando. Og der skal vi bo i 2 dage. Så, ny dag, ny bil til os. En lille Mustang, Manny. Åh nej, så fuck er den her, ikke? Vi købte donuts, nu står vi bare til bødelanden. Nu har vi kørt i 3,5 timer, og vi er nu kommet til Orlando, vores hotel. Det her, vi ved ikke lige helt, hvor vi skal hen. Nu skal vi tjekke ind i hvert fald. Vi har fået vores hotelværelse, som er sådan et to soveværelse, to toiletter. Tænk med det søs, det ældste Sheraton hotelværelse nogensinde. What is this? Og så inde på mig dad, når en fællesværelse. Bam. Og så udenfor regner det fucking meget, så vi skulle gå ind i vores kuffert, og det regnede bare overdrevet meget. Man kan se det her. Jeg har fuldstændig glemt at lave noget vlogging her for Orlando, eller vi har bare nydt det og været sammen til familie og bare chillet. Så vi lige nu er faktisk på vej for at hente bilen, for så kører vi i lufthavnen. Jeg skal lige køre den op til foran hotellet, fordi at vi har masser af kufferter. Så lige skiftet, så nu er det plain outfit. Jeg har langt siden jeg har så meget tøj på.
Selvom jeg har sweater på stort set hver dag, fordi jeg er en freak, der har sweater på i 31 grader varme. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I ser med på de her vlogs, de USA-vlogs, både fra Californien og her på Florida og med cruise og alt det der. Og så håber jeg bare, at I har en fabulous skolestart, for jeg ved, at folk er startet i dag, men de har videre kommet ud lang tid, så I don't know. I hvert fald håber, at I har haft en rigtig god skolestart, og I nyder at være tilbage i skole. Jeg starter selv her den 5. september, så buhu for uni. Men lad os se, vi bare med næste video. Hej!